Glædelig jul. Glædelig jul, drenge. Hvad fanden er det med jer, mand? Hvor er det irriterende. Der er ingen julestemning overhovedet. Ikke en kleine. Jeg ved, om der kan hjælpe. Julemand! Der er slet ingen julestemning. Det bliver aldrig jul på den her måde. Hvad delen gør vi? Det er slut. Kaput. Over and out. Hvad er meningen? Jeg har givet op og taget til Barbados i stedet. Barbados? Du kan da ikke bare give op. Hey julemand, hallo? Hallo? Hvis engang julemanden kan hjælpe, hvem kan så? Jeg bliver nødt til at prøve selv. Er der ikke helt? Ja.